Jeg synes, dagen har været fantastisk. Endnu en gang igen. Ny chance. Super gode instruktør. Hør, hvad han siger. Jeg synes, den har været fantastisk. Inspirerende. Hov. Jeg har været på Fitzroys timer, både hans første time med vægten. Jeg synes, indholdet af lektionerne har været fantastisk. Og så har jeg været til 2 foredrag, og så har jeg efterfølgende været til Below the Belt, også med Fitzroy. Du skal ryste din krop, du skal ryste din ryg. Man har ligesom kunne gå ind og klikke, hvad man gerne vil vide noget mere om, eller hvad man gerne vil prøve. Vi har lært en masse, altså både lidt kost og en masse træning og... Altså det har både været nogle dygtige instruktører, men også nogle dygtige mennesker, som har holdt foredrag. Rigtig dygtige og kompetente instruktører og foredragsholdere. Jamen jeg synes, det har været en super fed dag. Rigtig spændende med god inspiration. Rigtig fede instruktører. De har været rigtig dygtige og fuld af energi, og det har virkelig været gode. Det har været helt fantastisk. Jeg har fået presset mig selv rigtig meget fysisk, og jeg har fået fyldt hjernen med masser af nye idéer, masser af nye... En hård dag, både rent fysisk, men også mentalt, fordi jeg har lyttet så meget. Ja, det var super hårdt, men godt og sundt. Og en inspirerende dag. Altså, jeg har været fortæller for den her gang, uden at have prøvet det før, fordi jeg synes, at indholdet så rigtig spændende ud, og nu hvor jeg har prøvet kræfter med det selv, så skal jeg da med næste år, og jeg skal da helt sikkert få flere, jeg kender med. Vi kommer glædeligt igen næste år med det største smil. Jeg vil bestemt anbefale det her arrangement og den her convention til andre. Du må godt være med, der er plads til alle. Bare vær glad, når du hører mig gælde. Kom ind, og du får kun smil.